dressed smart like a London bloke. Yeah. Before he speak, his suit be smoke. And you thought he was cute before. Look at this peacoat, tell me he's broke. Woo. And I know you ain't into all that. I heard you. You got kisses, sweeter than honey. And I work 7 days a week to give you all my money. And that's why you are my pride and joy. Chop.
18. 14. 15. Jeg tror altså ikke, den timer, den virker. Specielt ikke, når man trykker på den forkerte knap. Femten. Lad os lige sætte en ryg der. To. Tre. Fire. Fem. Seks. Syv. Otte. Ni. Skulle du være mere væk på? I am the bomb player.
Så er du glad. Det er godt. Er færdig? Nej, jeg er ikke. Nå nej, du skal lige tage i gang. Vi skal have vafler i stedet for. Men, vi bruger pulver fra og proteinpanker.
Sådan, 50 gram. Jo. Og en lille smule mindre vand, end man vil bruge til pandekager. Men hvis det er for flydende, så fiser du ud over det hele derinde i, når først det der det bliver mast sammen. Så prøv at se for mig. Se mig. Så kan det få lov til at stå og trække et par minutter. Efter kun cirka 10 timers ventetid, så er den varm. Ja, ja, nu er rygende varm. Skål. Og nu skal der jo så ikke for meget i. Man skal jo ikke få lidt i, så tør vi. Vi tager chancen. Nej, det gør vi ikke, for det løber ud over det hele. Vi stopper her. Klik. Og så krydser vi fingeren. Nej! Ja, men så er de i det mindste så store, som de kan blive. Ja, begge sider. Goddammit. Så nu er de jo simpelthen nødt til at smage godt, for det her det skal blive til en succes. Godt med is på, så skal det nok blive godt. Jeg finder lige lidt. Sådan der. Godt med til. Så kunne det være rigtig fint, hvis bagetiden ikke var lige så lang tid, som det tager at varme jernet op, tænker jeg. Nej. Ja. Så er det lige før, der er til en til. Men det dufter godt. Måske jeg skulle sætte et ur til. Jeg tror, der er gået 2,5 minut. Så betyder det, at man godt må kigge. Hvis man nu ikke kan åbne den, er det et godt tegn? Nej. Ja, kom så! For ind i søren. Altså, det ser sgu da meget godt ud, det der. Jeg bedømmer den til at være færdig, og... Måske jeg lige skal have et eller andet, for ikke den fri. Kom med. Ja, det der det. Kom så. Ja. Prøv lige at se der. Sådan der. Det er jo nærmest perfekt. Og så kan vi lige skal lige tage det sidste med. Hvis den gør det en gang mere med så lidt her, så... Det lyder usandsynligt, at det skulle ske igen. Sådan der. Godt. Så er der serveret. Det ser sgu da godt ud. Masser af protein. Masser af is.